Señoras y señores, les informamos que dentro de breves momentos dará comienzo en la Plaza de Andalucía el espectáculo de las majorettes de Holbæk Garden, Dinamarca. Ja, sådan lød det, når den spanske speaker hver aften bød Holbæk Garden velkommen til Tivoli World, målet for Gardens store sommertur i 1985. Men lad os lige prøve at starte hjemmefra. Farvel, farvel. God tur. Pas nu på dig selv. Vinke fra busvinduet. Og så skal vi ud til lufthavnen. Op i maskinen. Et eventyr, det største i Gardens hidtidige historie, er startet. Og her er vi så, i lufthavnen i Malaga i Spanien. Fra den kølige danske sommer til den brølende varme spanske solkyst. Jo, det var et eventyr. Første besøg efter ankomsten var naturligvis i Tivoli World. Jeg vil gerne byde jer alle sammen hjertelig velkommen. Og det er specielt en glæde for mig, at I kommer hjem fra min egen by. Og vi har haft mange garder hernede, og nu er det jo første gang, hvor I kommer herned. Og jeg er meget glad for at se jer alle sammen, og så fuldtallige som I er kommet. Hjertelig velkommen, og jeg vil give jer en lidt mere orientering, når I kommer ind i skyggen. Så kan I få lidt mere orientering om Tivoli og lidt om programmet hernede. Hjertelig velkommen alle sammen. Fra Holbæk Garden vil jeg gerne sige mange tak for den pæne indbydelse her til Spanien. Vi har glædet os meget. Vi ved, I har mange dygtige mennesker til at underholde jeres publikum, og vi ved, I er kritiske. Derfor siger vi mange tak, fordi vi har fået denne venlighed fra jeres side, denne chance til at vise, at Holbæk også er med. Netop fordi det er en Holbæker, er det særligt spændende for os at få lov at være med. Vi har en lille hilsen, dels fra Holbæk Garden og fra vores byråd, der også glæder sig på Gardens vegne, og Venstrebladet har også en lille ting, som vi vil bede dem modtage. Tusind tak. Hjertelig velkommen. Tak skal du have. Og bagefter fik Gardens formand Otto Madsen overrakt en flot guldskinnende mindeskulptur af Bent Olsen, Tivoli Worlds ejer. Siden gik det retur til hotellet. Der
blev pakket ud, da vi endelig efter lidt besvær havde fået vores værelser. Men lang tid var der ikke. Så kaldte tivoliet igen med indledende spisning på restaurant Tirol, der var stillet helt til Gardens rådighed. Der var 30 grader varmt i skyggen. Trætte gardere, men godt sultne. Menuen bestod af pomfrit, salat og svinekød. Den ret blev vi ret godt kendt med efterhånden. Og trætte var vi i fødderne. Men det gik bare derudad for fuld musik. Og den næste dag gik turen til grotterne i Narja. Det var en oplevelse. Smukt og farvestrålende, selvom det var halvmørkt dernede under jorden. Og tolket blev der af Grete Nielsen. Og så ved jeg ikke, om der er nogen af jer, der tør røre denne her drøbsten. For det hedder sig, at hvis man rører ved drøbstenen, I kan se, at den er fuldstændig blank af, folk de rører ved den, så hedder det så, at så kommer man tilbage næste år, samme dato, samme tidspunkt, og på bryllupsrejse. Så jeg ved ikke, om der er nogen, der tør røre ved den. Som ham, der fører os rundt, han tør i hvert fald ikke røre ved den.
aften på den lune strandpromenade ved Nerja blev der spillet i månens skær. Det var meget romantisk. Men senere forsvandt nu en smule af romantikken. Det vender vi tilbage til om et øjeblik. Vi har glædet os meget til at komme og spille for jer her i dag. Vi har mødt så meget venlighed her i Spanien. Que ellos quieren dar las gracias por la invitación para venir aquí a Nerja a tocar esta noche, que ellos les agradecen muchísimo estar con ustedes y que ellos, de los días que llevan aquí en España, están muy contentos con España. Muchísimas gracias. Lo que realmente se sienten orgullosos de tenerlo aquí es el pueblo de Nerja, los turistas de Nerja, y en nombre de todos ellos, el ayuntamiento, Borgmesteren i Nerja takkede på formfuldt spansk. Han var også vært ved den efterfølgende spisning, men det glemte han desværre, så ingen mad den dag.
det blev også sent om aftenen. Og næste dag gik det til Estepona, en lille, skøn by, hvor vi blev modtaget med klapsalver over den ganske by. Hvis borgere og øjensynligt alle sammen var på gaderne, eller hang ud af vinduerne i de lave huse. Ikke mindst blev der jublet over denne her melodi. For dem. De var meget glade for, at vi spillede, og de synes, vi spillede mægtig fint, meget speciel musik for dem. Der bliver holdt lokale festival her, og derfor har de så givet os den her gave, som viser en gammel kirke fra en gammel bydel, som de er selvfølgelig meget stolte af. Det har vi fået. Og den gave blev vi meget, meget glade for. Men tilbage til Tivoli, til Kalle og Birte, der var ejere af Havnerbro Tivoli World. De modtog garderne med glæde, så tit som overhovedet muligt, og hyggeligt, det var der. Kalle var ikke mindst stolt. Han var selv en gammel kongelig garder med ret til at bære gevær. Som en hilsen til Københavnerbro, hvor det generelle naturligvis Havnermarsch, så er det smældet. Det var varmt, og der blev købt ind. Drinks. Kalle Kjærulf, du er leder af turen i dag. Det er jo lidt varmt. Det er meget varmt. Det er meget varmt. Vi skal have meget at drikke, for så kollapser vi fuldstændig. Jeg vil tro, der er cirka 40 grader herinde i det her telt, hvor vi spiser til middag. Men vi får god mad hernede. Rigtig god mad. Vi får en rigtig spansk forret, der hedder paella. Der er noget med kylling og ris, og så noget, vi ikke rigtig ved, hvad er for noget. Og bagefter, så har vi fået svinesteg med pomfritter. Og som dessert har vi fået budding med flødesovs eller noget i den stil. Jeg ved ikke, hvad det er for noget. Nu siger du, at man drikker meget. Ja, sådan en garder i gennemsnit, det må jo være flere liter vand og sodavand hver dag. Jeg vil tro, at garderne i gennemsnit drikker 4-5, måske 6 liter væske om dagen, mens vi er hernede, mens vi laver noget. Nu har du været garder i 25 år. Har du været ude for noget lignende på en tur, sådan varmemæssigt? Nej, jeg har aldrig prøvet noget lignende. Det er første gang, vi prøver det. Jamen, vi kan jo godt sige, at garderne har det godt, ikke? Der er en enkelt en, der har det lidt med varme, men... Jo, generelt så har de det meget, meget fint alle sammen.
Der er overhovedet ikke nogen problemer. Der er en enkelt ind imellem, som ikke kan klare varmen, men det klarer vi med nogle kolde isterninger på panden, og så er de friske igen, når der er gået et øjeblik. Nu skal I ud og spille igen i aften. Og det bliver også en halvsen forestilling. Er garderne efterhånden ikke trætte? Det begynder nok at kan mærkes nogle enkelte steder, men de er ikke så trætte endnu, for nu skal vi hjem og ligge ved swimmingpoolen i et par timer og dykke os og slappe lidt af, og så tager vi så de her 2-3 arrangementer, vi skal til i aften, og så klarer de også det. Der er ikke de store problemer i det. Og så skulle vi se spansk dans. Sådan at holde fast. Lad os nu se, hvordan det går. Klare er mere. Vi skal også alle sammen til turrækkerne regne mere. Han siger i hvert fald ud til at bruge sig. Men lad os nu se, hvor længe han kan klare sig. Men Henrik Engelbrecht fik alle garderne på dupperne her ved en af de mange scenekoncerter.
Og Jeanette Petersen fik også Tamburkorpset til at yde sit allerbedste. Det havde været en lang tur, og vi havde lavet mange ting. Men vi var ikke mere trætte, end at vi godt kunne slappe af med fed diskoteksmusik og dans, da Bent Olsen sidste aften blev på afskedsfesten. Men tak, det er kun et færdigt ord. Derfor kan man godt bruge det en ekstra gang. Vi siger dig, Bent, tusind tak for den dejlige uge, vi har haft her i din park. Vi ved nu, hvor vi har gået igennem parken flere gange, at alt fungerer perfekt. Derfor er vi også en lille smule stolte over, at vi har kunnet få lov at være med. Vi håber ikke, at vi har skuffet jer hernede. Vi har været meget glade for at være her, og håber, det lykkes en gang at besøge jer igen. Tusind tak for denne gang.
Ja, jeg vil også have lov at benytte lejligheden til at sige jer hjertelig tak for denne gang. Jeg har jo fået nogle fantastiske gaver fra jer. Jeg var jo så heldig, at jeg fik den fra starten. Og jeg vil sige jer hjertelig tak til Holbæk Garden for den flotte gave, jeg har fået fra jer. Samtidig vil jeg benytte lejligheden til at sige tak til Venstrebladet, som var så flink at give mig en gave på forhånd. Det er jo ikke sikkert, at Kirke synes om, at han vil give mig den nu, efter jeg måtte passe på ham. Jeg ved ikke, om jeg kan få Garden til at sige tak til Holbæk Byråd for den flotte platte, jeg fik. Og jeg var selvfølgelig glad for, som bybarn af Holbæk, at få denne gave. Og det rører mig selvfølgelig meget, når jeg nu ser op på mit kontor alle de flotte ting, jeg har fået. Samtidig, når jeg kigger derop på kontoret, og jeg ser på de andre garder, der har været hernede, hvor jeg har fået forskellige gaver, så kommer jeg til at tænke på min hjemby. Og jeg må sige, at I har været det bedste band, vi har haft endnu. Og vi har haft mange fra Danmark og fra Spanien. Og jeg håber inderligt, at I vil komme tilbage igen. Og vi kan lave et arrangement kun for Tivoli. Og når I har fri, så tager I ud på en tur, hvor ikke I skal spille. Jeg vil sige tak til alle de unge mennesker, som har opført sig perfekt, og I har en fantastisk disciplin. Og det er jeg glad for at se. Jeg ved måske, at nogle af lederne indimellem måske kan klage lidt over nogle enkelte ting, men I må huske på, at I er mange unge mennesker. Og det er et stort ansvar for lederne at have så mange unge mennesker med. Og jeg synes, lederne har klaret det godt, og jeg vil sige tak til alle for en fantastisk optræden og en opførsel, som Danmark og specielt Holbæk kan være glad for. Tak for denne gang. Ja, nu har vi uddelt så mange gaver indtil nu, og vi kan nok alle sammen blive enige om, at det er ret bakket terræn, der er her i omegnen. Og hvis det skulle skulle komme herned en anden gang, så kunne vi gøre det, at vi gik i træningslejr. Eller at vi fik jævne alle bakkerne. Og så har vi altså så hele garden splejset sammen til en gave, som kunne hjælpe med det. Så vi håber, at den vil få en stor gavn hernede. Så vi pakke ud nu. Undskyld, jeg var ved at tale en forkert mikrofon, det var jo Kirks. Og eftersom ikke alle udsendelserne går hjem til Danmark, så er det altså ikke vores fejl. Men jeg tror nok, Kirk har haft nogle tekniske problemer indimellem. Nu må I glæde mig med en ting. Gå nu endelig ud og danse alle sammen. Jeg ved, I har været på diskotek indimellem og så videre, og nu er vi jo alle samlet i parken. Så lige de sidste minutter, gå nu ud og danse alle sammen. Og alle piger, I er jo altid de stærkeste, ikke? Så gå nu hen og byde alle de unge mænd op, og alle lederne op, og lad os nu se i Moria den sidste par timer, I har her tilbage i Spanien. Ingen I skal hjem. God hjemtur. Ja, vi har lige
En til. Grete. Hende undgår vi ikke. Kom lige herop til os. Kære Grete, vi siger... Ja, Grete, du havde ønsket at høre den endnu en gang, og der var den altså. I en lidt anden udgave og en lidt anden uniforms førsel. Men jeg håber ikke, at Bent han nu tror, at man kunne finde på at gøre sådan igennem hans park. Men tilbage til dig, Grete. Vi vil gerne sige dig tusind tak for den hjælpsomhed, du har ydet os. Både under forberedelserne til turen her, men sandelig også i høj grad, imens vi har været her. Du har gjort det let for os at finde herned og finde rundt i det spanske sprog, som bestemt ikke er nogen af os, der er nogle ørerne til. Rigtig mange tak for din hjælp. Hvis ikke vi mente, at vi måske skulle bruge det igen hernede i Spanien, så ville vi sikkert nok smule dig hjem til os. Men det går nok ikke. Men i hvert fald, modtag en lille erindring fra os. Bare for at du ikke skal glemme os alt for hurtigt. Og tak for denne gang. Mange
alle sammen. Jeg glæder mig meget til, at I skulle komme herned, og jeg håber, at vi ses igen hernede. Ellers i hvert fald, når jeg kommer hjem på ferie, så er det 100% sikkert, jeg kommer og siger hej til jer i Holbæk. Mange tak alle sammen. Og jeg kan sige, at mandags, da I ikke fik nogen mad, jeg var meget ked af det. Jeg ved, I var sultne, men jeg glemmer aldrig jeres gode humør. Jeg har prøvet meget i min tid ved Tjæreborg. Jeg har prøvet, når der var noget, der kiksede, men jeg har aldrig mødt nogen, der tog det med så godt humør. Rigtig mange tak alle sammen, og vi ses i morgen. Jeg håber, jeg er færdig, så kommer jeg med ud i lufthavnen.